Første øvelse, vi laver i kastlejs, den kalder vi Superman. Superman er en øvelse, hvor man går op i plank og skal sørge for at holde sig i plank og kun trække sine arme til sig. Jeg vil under øvelsen lige prøve at forklare, hvad det er, I skal holde øje med, hvordan vi laver det. Det er altså Superman for øvet niveau. Her stiller man sig op i plank, stiller sig på tæerne nede på sine fødder, og så øvelsen går simpelthen bare ud på her og spænde så meget op i sin kerne som overhovedet muligt. Og det man så gør, det er, at man flytter sine hænder ud foran hovedet. Så viser øvelsen her, flytter hænderne og flytter fødderne med, og så trækker man sig tilbage i 4 små ryg. Altså skub hænderne ud foran hovedet, flyt fødderne med, og træk hænderne tilbage i 4 små ryg, så man flytter sin kropsvækst med ud. Sådan her. Det er for Superman for øvet niveau.